Her på det seneste har aktiemarkedet vendt, og det ser i hvert fald ud til, at der er kommet lidt mere optimisme blandt aktieinvestorerne. Og i den forbindelse tænker jeg, at det kunne være en god idé at så tale om nogle af de fejl, som jeg oplever rigtig mange investorer gør, især folk, der skal i gang med at investere. De her fejl, det er både i forbindelse med nogle af de spørgsmål, jeg oplever, folk stiller til mig her på min YouTube-kanal, men det er også i forbindelse med de personer, jeg hjælper gennem min mentorordning. Der er rigtig mange fejl og rigtig mange spørgsmål, jeg får igennem det, men jeg har prøvet til den her video så at samle 5 af de fejl, som jeg oftest oplever, er dem, som folk begår. Og ja, ved at så se den her video, så kan du jo så selv komme til at så undgå at så lave de samme fejl. Skriv rigtig gerne ned i kommentarfeltet, hvis du selv har lavet nogle fejl tidligere i din investeringskarriere, så kan du også være med til at så hjælpe andre, der måske skal i gang med at så investere. Kunne du godt tænke dig en gratis investeringsplan, så tjek det referencelink ud, jeg har nede i beskrivelsen til det, der hedder Nord Investment. Her kan du altså få en skræddersyet investeringsplan til dig, blot ved at besvare et par enkelte spørgsmål. Linket til det er som sagt nede i beskrivelsen. Den første fejl, det er en, jeg oplever stort set ved alle, som jeg hjælper i gang med at så investere. Det er en fejl, som rigtig mange nye investorer begår, og en, jeg også selv har begået. Og det er simpelthen det at så købe for små beløb. Jeg kan godt forstå, når man går i gang med at investere, så er man lidt usikker, og man er måske lidt påpasselig i forhold til, hvor mange penge skal man så rent faktisk investere. Og det er jo også som sådan fornuftigt nok. Men man kan godt komme til at så investere simpelthen for små beløb. Og det er desværre noget, jeg oplever, at stort set alle, der går i gang med at investere, jamen det er en fejl, som de foretager sig. Lad os prøve at så se på et eksempel. Lad os antage, at man er gået i gang med at investere, og så har man fundet en aktie, man gerne vil prøve at så investere i. Lad os tage Coca-Cola-aktien her som et eksempel. Som man kan se her, den kan man handle på den amerikanske børs for omkring $57. Det svarer til lige omkring 400 kroner. Man skal måske i gang med at investere, man skal købe sin første aktie, og man tænker, ved du hvad, jeg prøver bare at så købe en enkelt aktie, og så ser hvordan det går, om det er noget, jeg så har held med eller ej. Så går man ind og så køber den her aktie, og hvis vi nu tager Nordnet som et eksempel. Når du altså handler på den amerikanske børs, jamen så skal du altså betale noget kurtage, det der også hedder handelsomkostninger. Altså et gebyr for at rent faktisk også foretage den her handel. Når vi har at gøre med amerikanske aktier, jamen så er det gebyr på minimum 13 amerikanske dollars. Og i det her tilfælde, hvis man altså køber Coca-Cola-aktien, der er også lidt valutaomkostninger forbundet med det, men så lander vi på omkring en omkostning på omkring 100 kroner, du altså skal betale for at få lov til at så købe den her Coca-Cola-aktie. Og det vil altså sige, at du har købt en aktie til en værdi på omkring 400 kroner, men du har altså betalt 100 kroner for rent faktisk at så foretage det her køb. Og så er du altså allerede bagud med 25% i forhold til aktiens kurs. Og det er også her, hvor mange oftest bliver forvirret, fordi de har købt nogle aktier, så ser de, at på deres depot, så er de allerede tabt en masse penge, eller de i hvert fald procentmæssigt har tabt en masse på de her aktier. Og det er oftest, fordi man glemmer at tage højde for de her omkostninger, der er, når man skal gå ind og foretage handlen. I stedet for at købe en enkelt aktie, jamen, så kunne man måske overveje at købe 10 aktier i stedet for, fordi så kommer det her minus jo altså kun ned på minus 2,5%. Og så er der altså ikke særlig lang vej til, at man så rent faktisk kommer til at så tjene penge på aktien, hvis den altså selvfølgelig begynder også at gå i plus. Det samme det gør sig gældende også, hvis man køber indeksfonde, altså hvis du køber investeringsforeninger eller ETF'er. Oftest når du køber danske aktier eller investeringsforeninger, så er de oftest lidt billigere i den her kurtage, set i forhold til for eksempel udenlandske aktier og ETF'er. Der er jo mulighed for, at man kan gøre det billigere, for eksempel ved at benytte en månedsopsparing hos Nordnet. Der skal du kun betale et månedligt gebyr på 10 kroner, og så kan du altså handle kurtage frit. Men hvis du for eksempel handler på aktiesparekontoen, og det er til mit kendskab, uanset om du benytter Nordnets version, eller hvis du benytter en aktiesparekonto hos nogle af de mange banker, jamen så skal du altså betale en kurtage hver gang du foretager en handel. Så det er altså rigtig vigtigt, at man har det i mente, at man ikke køber for alt for små beløb, og hvis vi fx tager aktiesparekontoen som et eksempel, jamen så er der jo en begrænsning på, hvor meget du rent faktisk kan fylde ind på den. Så her vil det være en rigtig god idé, synes jeg, at så tænke over, at man ikke køber for små beløb, og måske samler nogle penge sammen, hvis man ikke har så meget, man kan investere hver måned, og så venter med at investere, til man rent faktisk har et rimeligt beløb, og så smide efter en aktie eller en indeksfond. Det næste punkt, det er et spørgsmål, jeg får stort set hver eneste gang, når jeg hjælper nogen i gang med at så komme i gang med at investere. Og det er det her spørgsmål om, hvornår er det bedst at så investere? Og det er altså den her fejl, der henviser til, at man ikke skal prøve at så time markedet. At time markedet betyder, at man prøver sådan at gætte sig til, beregne sig frem til, hvornår er det godt at så købe sig ind i en aktie, og hvornår er det godt at sælge ud af en aktie for f.eks. at hive en gevinst hjem. Det her med at ramme det rigtige tidspunkt, det er ikke noget, som jeg kan, det er ikke noget, som
bankfolk kan, det er der ikke nogen, der kan, fordi vi kender altså ikke udfaldet af fremtiden. Vi ved ikke, hvad der kommer til at ske, og hvordan virksomheder kommer til at vækste fremadrettet. Vi kan gøre nogle gæt, vi kan lave nogle analyser, men det er aldrig noget, vi kan vide. Så det her med at vide præcis, hvornår man skal investere og hvornår man skal sælge ud, det er altså bare noget, der er rigtig svært at så føre succes med. Lad mig prøve at vise en interessant undersøgelse, der viser lidt om, jamen, hvad kan det have konsekvenser i forhold til, hvis man bare bliver passivt i markedet hele tiden, i forhold til, hvis man måske prøver at så købe og sælge på forskellige tidspunkter. Den her undersøgelse er en, der tager udgangspunkt i det amerikanske marked i S&P 500, set over de seneste 15 år. Og her er man altså inde at se på, jamen, hvad har det af betydning i forhold til, hvis man bare bliver hele tiden passivt i markedet, jamen hvad gør det så rent faktisk for ens afkast? Og der kan man se her, at hvis man fra 2007 og så frem til 2022, altså en periode på 15 år, hvor vi jo har haft finanskriser, hvor der har været krige, hvor der har været forskellige bear markets, jamen altså hvis man bare har været i markedet hele tiden, jamen så vil man have fået et gennemsnitligt årligt afkast på 8,8%. Hvis man altså bare har været ude af det her marked de 10 bedste dage, på de seneste 15 år, så har det altså haft en kolossal forskel i forhold til, hvad man ville have fået af afkast. Der kan man se her, der ville det blot have været 3,29%. Og hvis det er de 20 bedste dage, så er vi allerede nede i et minusafkast, og så fortsætter det jo så ellers nedad. Så det her, det viser bare lidt om, hvor store konsekvenser det kan have, og så prøve at time markedet, prøve at så købe og sælge, fordi du kan simpelthen risikere, at din formue ikke er i markedet på en af de her helt store handelsdage, som altså kommer en gang imellem, hvor markedet måske kan stige, ja, 5% bare på en enkelt dag. Så rent statistisk set, så er det meget bedre bare at så blive i markedet hele tiden, kontinuerligt investere ind i markedet, i stedet for at så prøve at så købe og sælge hele tiden undervejs. Man har også lavet rigtig mange undersøgelser, der viser, at selv professionelle investorer, jamen de kan ikke engang slå det gennemsnitlige marked, som du altså kan være i ved blot at så købe dig ind i en, for eksempel en bred indeksfond. Det næste punkt, vi skal tale om, det er at diversificere for lidt. Også en fejl, jeg oplever rigtig mange gør. At diversificere for lidt betyder, at man ikke investerer bredt nok. Et godt eksempel, det kunne være for eksempel, at man kun investerer i én aktie. Det er der rigtig mange, som gør. Og i Danmark, så er det ofte sådan noget som Novo Nordisk-aktien, altså at man kun har købt sig ind i en enkelt aktie. Det kan også være for eksempel, at man kun har købt sig ind i Tesla-aktien, eller man kun har købt sig ind i en enkelt sektor, eller man kun har købt sig ind i en enkelt niche. Det kan have rigtig store konsekvenser, hvis man ikke sørger for at så have en bred portefølje nok. Nu så vi lige her før, hvad man egentlig kan få ud af det ved blot at så investere sig ind i sådan et bredt amerikansk marked, hvor man altså får eksponering mod flere forskellige sektorer og mod mange virksomheder på én gang. Og ja, der er jo selvfølgelig mulighed for, at man kan få et højere afkast, hvis man altså rammer den helt korrekte aktie, som altså kommer til at stikke væsentligt mere af, eller hvis man får investeret i en niche, hvor det kommer til at stikke ekstra meget af. Men her må vi altså også bare se på de statistiske tal, og så konkludere, at det er altså bare noget, de færreste rent faktisk har succes med. Altså du er bedre stillet ved blot og så købe dig ind i et bredt marked, investere bredt, investere på tværs af rigtig mange lande, i mange forskellige sektorer og på tværs af rigtig mange aktier, i stedet for at så satse på for få heste. Det er måske lidt mere kedeligt, og man får selvfølgelig ikke det her kæmpe afkast på 20% eller 100% på et enkelt år, men der er også den her mindre risiko for, at du kan opleve et kæmpe fald på meget kort tid, som mange af dem, der altså investerer i kun en enkelt aktie eller i få poster, desværre alt for tit oplever. Jeg synes ikke, der er noget i vejen for, at man for eksempel godt kan investere i en enkelt aktie, man synes, der kan være rigtig interessant, eller en niche, for eksempel hvis man synes AI-sektoren, jamen det er rigtig spændende, og så investere i det. Jeg synes bare, det er vigtigt at så som det første også have styr på ens fundament, altså investere i det brede marked først, for eksempel i en bred indeksfond, og så derefter kan man måske allokere 5 eller 10% til nogle af de her lidt mere specifikke sektorer eller specifikke aktier. Fordi så selvom det skulle gå rigtig galt for den her niche eller for den her aktie, man har haft stor tro på, jamen så har du altså stadig det brede fundament til ligesom at sørge for, at hele din portefølje ikke kollapser. Det næste punkt, det omhandler så ens tidshorisont. Jeg oplever rigtig mange, som siger, at de gerne vil investere langsigtet, og så siger de, at deres tidshorisont er 5 år. At investere 5 år, det er i min verden overhovedet ikke forbundet med at så have en langsigtet investeringshorisont. Her er vi mere at tale om en kortsigtet investeringshorisont. Fordi på 5 år, der kan der altså ske rigtig mange ting, som gør, at man kan komme til at så se sin portefølje falde rigtig kraftigt. Der kan komme en finanskrise, og når der kommer sådan en, jamen så tager det oftest nogle år, før markedet ligesom bliver stabiliseret igen, og man er tilbage på det udgangspunkt, man var før faldet. Så det at have en rigtig lang tidshorisont, det er oftest det, som rigtig mange anbefaler. Personligt selv set, så synes jeg, at man som minimum skal prøve at så stræbe mod at så have 10 år som
minimum, men altså gerne 20, 30, 40 år. Selvfølgelig alt efter, hvilken alder man har. Vi kan også se den graf, vi har fundet her. Den siger lidt om, hvad er de statistiske sandsynligheder for, at du får succes med investering alt efter din tidshorisont. Og der kan man altså se her, når vi går fra 1 år og så op til 10 år, jamen hvilken forskel er der rent faktisk for dit statistiske sandsynlighed for, at du får et positivt afkast, i forhold til, om du får et negativt afkast, når vi altså ser på et bredt aktiemarked. Der er både bull markets og bear markets, altså de her tider i økonomien, hvor aktiemarkedet er i en positiv tendens og en negativ tendens, og de kan altså variere i længden, og det er bare nogen, der altid kommer. Så det kan være en rigtig god idé at så have en længere tidshorisont, så man altså sikrer sig selv bedre chance for at få et positivt afkast. Og hvis det er, fordi man måske skal bruge penge inden for få år, måske inden for de her 5 år, jamen så vil min anbefaling være, at så skal man slet ikke investere. Så kunne man måske i stedet for kigge mod og så blot have sine penge på en almindelig bankkonto eller en højrentekonto, hvor du altså kan låse dine penge i en begrænset periode. Fordi der kan altså lige pludselig komme et markedsudsving, der kan komme en krise, og så kan man måske lige pludselig se sin portefølje falde med 40%, som mange jo oplevede dengang vi havde finanskrisen tilbage fra 2008 af. Den sidste fejl, jeg oplever rigtig mange, stort set alle laver, jamen det er simpelthen ikke at så udnytte de pensionsfordele, der er. Pension er desværre noget, som rigtig mange opfatter som rigtig kedeligt, og noget, som mange bare simpelthen ikke får sat sig ind i. Men der er altså rigtig store fordele ved at benytte ens pensionsdepot. Det er klart, at man 20 år, og ens investeringshorisont er måske kun 20 år, så er et pensionsdepot måske ikke lige så attraktivt som en, der måske er 50 år. Men alt andet lige, hvis for eksempel ens mål med ens investeringer er at kunne have en rigtig god pension, kunne opspare en masse penge til ens pension, så giver det super meget mening at have fokus på ens pension, og jeg vil også sige, at det vil være det, man skal fokusere på allerførst. Fordi når du har penge på dit pensionsdepot, altså de her penge, der bliver indbetalt fra din arbejdsgiver, jamen så mange gange, så de her penge, de bliver investeret i for eksempel aktier og obligationer. Og der er altså nogle skattefordele, når du investerer via dit pensionsdepot. Den måde, det fungerer på, minder i virkeligheden meget om aktiesparekontoen. Det er bare en bedre skatteprocent. Det er det, der hedder PAL-skat. Den er altså kun på 15,3%. Så det vil altså sige, at alle de penge, der røg ind på dit pensionsdepot, som så bliver investeret i et eller andet, hvad enten du selv har valgt, hvad der skal investeres i, eller pensionsselskabet investerer for dig, jamen så det afkast, der bliver genereret, det bliver altså beskattet med en væsentlig lavere skattesats, end hvis du for eksempel bare investerede dem på et almindeligt aktiedepot. Så det giver rigtig god mening at så få styr på ens pension. Få styr på, har man rent faktisk udnyttet dem til fulde? Har man indbetalt til sin ratepension op til den fradragsgrænse, der er? Har man også udnyttet ens aldersopsparing, indbetalt det årlige fulde beløb, som man kan til den, for også her at så udnytte de skattefordele, der er der. Det kan være rigtig krænket med pension, så jeg smider lige et par links ned i beskrivelsen her til nogle videoer, jeg har lavet omkring pension, hvor jeg altså går lidt mere i dybden med, hvordan det fungerer, og hvordan de her regler er sat op. Så hvis du altså gerne vil i gang med at så få udnyttet dine pensionsmuligheder, så tjek de videoer ud. Har du ikke allerede gjort det, smid også rigtig gerne et like efter videoen her, det hjælper min kanal super meget. Tak fordi I så med, til vi ses igen næste gang, kan I have det rigtig godt.